Så er jeg tilbage med en med i truck, men lastbil, det ved jeg ikke lige, hvor jeg er, for jeg har ikke nogen længere. Og ja. Så nu har jeg 114.000. Nå, vi må bare lige tjene nogle flere penge ind. Fragt, hurtigt job. Oh my god. Kvaliteten er ikke ret lang. 3 timer. Nej, 2 timer, så tager vi. Jeg har faktisk ret mange penge ud af det. Så den tager vi lige. Okay. Vi starter den. Vi skal lige. Sådan. Så. Nå, men så må jeg da bare tage at komme og stay. Uha. Det er bare en vi. Ja, det er vist en vi. Skal vi køre i? Prøv at se noget for. Skal jeg sådan her? Det er faktisk en okay fed skal jeg. Ja, godt med plads ind i den, når det hele. Ja, jeg har planlagt en Volvo. En ny Volvo, som jeg skal have fat i. Koster nok 300.000, eller sådan noget. Lige et hus, hvor mange penge nu engang koster. Hvor er det ikke kedeligt, mand. Jeg hader ikke det her. Nu skal jeg jo også. Jeg tjener også penge på det her. Bare indgive penge, det er jo aldrig sygt, hvis man tjener sådan noget egentlig penge på det. Det er der. Vi skal snart op på motorvejen. Og det skal højst sandsynligt til Hamburg, det her. Det skulle ikke undre mig. Der er bare ingen af de knapper. Fuck det. Alle mine jobs, hvornår fanden er jeg var inde på den? Ah. Hvad skal jeg ikke lige over for? Ej. Skal jeg køre ud i dag, eller hvad?
skal du også lige trække lidt færre med penge. Ellers så må jeg nok lige sænke fra dem. Ja. Jeg er i gang. Prøv at se ham der, han kører mere end 80. Tænk dig ikke lige over, når du vil det. Overhælde. Barabam, barabam, bam, barabam, bam, barabam, bam, barabam, bam, bam. Ha pa ra pa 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 ra pa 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 ra pa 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 hey. Er det bare nu kommer der en bus. Så skal lige nok derud. Der er sgu skidt med. Det er sikkert, at der er en, der er blevet holdt ind. Okay, om der er en kø. Jamen. Skal jeg gøre, om der er en kø, der er så langsomt? Der. Bam bada badam bam bada bam. Så for at ankomme. What the? Ja, jeg er nødig. Så for at ankomme, du kræfter med sit kødderløs, hvis det er mand. Everybody dance now. Nej, oh my god. Kør nu. Det er 100%, ja, det er Hamburg. Helvede. Jeg vil gerne have en længere tur, lidt længere væk, men nu skal vi lige have fat i den lastbil der først. Sådan en lille Volvo. 500.000. Ja, den er faktisk kende. Og så er der bare så der er i futterne. Ja, det er sådan en Scania her. Det var faktisk også meget ikke interessant. Ser du ikke noget brems på det der? Oh my god. Folk, de skal simpelthen lige tage sig om. Jeg holdt bremsen inde. Og den gad ikke bremse.
fordi jeg har lagen i. Jeg tror ikke sådan der kølt for, og så skal jeg også ikke holde ud af vejen. Fik vi at skulle ud, og så skrøb den. Vi gjorde det, da jeg gjorde det. Og der er også lige hurtigt herinde, og så hurtigt. Jeg er slet ikke over for så meget, ikke? Fordi vi tager også sådan der masser af penge. Vi tager 80. De frygter ikke vejen om de der to timer tid. En time? Den her, den tager vi altså lige hurtigt. Vi har brugt plastik, vi skulle med. Uanset hvordan skal jeg ud af en listen, skal jeg ikke skal have. Bare lige for lige hørt i handen, så kan vi altså løbe det her. Ego, har vi ikke været den der spilforhandler her? Det har vi. Har vi ikke? Ja, men jeg har en i Vigo, i stedet for. Bum bum bum. Kør for satan. Shit. Kør nu. I stedet for at holde stille i en klunk. Om. Kør nu. Spørg over tid. Lad nu.
Boom, boom. Så virker der ordentligt pisse brændes. Community center, nu man kalder. Ja. Har du fundet et jobcenter? Ja, hvor jeg kan. Fyre nye sådan til arbejde for mig.
så er det der. Jamen, det har jeg makset ud, så... Jeg er ligesom videre slægt. Og en spil søger. Nu kan jeg faktisk godt lige kigge dem der. Vi søger det ikke, de siger med. Men jeg er ikke glad. Godt, den der spil, du købte noget, så går vi ind og måtte min nye. Hvor er du? Det er noget, vi skal have. Hvad får vi købt? Så på mig, der. Så ja. Laver lidt til søren, se ud. Så for jeg, det er en lastbil, jeg har downloadet i dag som mod. Så jeg har heller aldrig set den. Så er helt okay med indvendig også. Jesus. Christ, er jo sindssygt. Okay. Så går jeg her. Trailerkøb. Så det er den der. Den er dyr, men... Der er vist, jeg skulle købe, eller... Træ. Det er så godt, den her. En år. Og det der. Skal den være sådan der? Så. Så tror jeg, vi kraft. Kom ind, så køber vi den. Bum. Bum. Så er den der. Trailermanager. Der. Slip på flere brug. Bum. Så går vi sådan der. Har vi en bør? Der har vi. Ja. Se ud fra. Ja. Shit, det skal være god fragt. Den der. Tre. Lige. Jeg tager den her. Og der er også GPS'et. Ja. Prøv at slippe på, at vi kommer ud i en skov og selv skal læse på måske. Så man har det overhovedet.
Altså, der er meget, meget, meget lækker. Også indvendig. Bum. Der er selvfølgelig ikke noget indgennem lyd på. Det er også irriterende. Og det bliver der i næste video med YouTube. Så ja. Men jeg kan sige så meget, den lyder meget godt, den er der spil. Så glæder jeg til at høre den. Bum bum. Lige nu kan jeg op herhenne. Hold ind. Tænker jeg, vi holder ind. Hvor langt har vi? Ej, den kan du holde til med her. Vi kører lige over den her tur, så tror jeg, vi holder os til dernede, hvor vi skal hente vores last. Vi skal nemlig holde noget pause, så næste video, så har jeg hvad der hedder. Næste video, så har jeg købt den her fragt. Så vil jeg spare nogle flere penge i kassen, og ja. Så vil jeg se. Jeg var nu lige at se det. Så nu vil jeg holde kønnet ned, det kommer til om 80. Men bare også, fordi når vi begynder at se på tid, så kan man bare ikke slippe gassen, og så, ja. Så kan lige finde spejler, fordi jeg er så møg, har man lys. Sådan der. Bum bum. Så
har vi godt. Hvor mange timer er vi så? Ej, vi har kun 44 minutter. Det kan godt være, det er en lille fragt, men ny lastbil, ny vogn og det hele, så kører bussen der bare. Og inden at jeg får smidt det, så videoen her, tænker jeg lige, at vi skal købe sådan en, hvis jeg er sådan, vi har jo her og plads og råd til den og sådan noget. Så skal vi jo kigge på en ny vogn, som er lidt specielagtig, sådan en. Jeg kunne rigtig godt tænke mig sådan, at man kører sand og sådan noget i, og grus og jeg ved ikke hvad. Men nu er det jo lidt se, hvorfor nogle vogne der er. Nu ved jeg nemlig hurtigt noget set. Og ikke der er jo det, for det er stærk, mand. Jeg kører nu. Hvad? Helvede. Bum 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 bum. Kom nu mand, jeg er travlt. Det er nødt til at svare, at det er aktivt. Hvad? Kom nu, hvor satan. Er der aktiv? Hvad snakker de om? Nå, hvorfor? Men, sådan der. Nå, jeg tænker, at jeg vil takke for den her video, og jeg får lige taget et job, så I må have det rigtig godt. Hej.